Godmorgen venner, og rigtig mange gange velkommen til endnu en vlog her på min kanal. I dag der er det mandag den 11. oktober, og det betyder ny uge, nyt liv. Og det betyder, at det snart er halvvejs i oktober allerede, så er vi i november, og så skal jeg på ferie til Kap Verde. Og jeg fatter ikke en skid. Tiden den går simpelthen så hurtigt, og jeg har sagt det før, nu siger jeg det igen. Klokken er lige nu 9:45, og jeg er vågnet af mig selv her for et kvarter 20 minutters tid siden-agtigt. Og har bare lige ligget og snuset lidt på min phone and the bed. Fra nu af laver jeg den her kanal om til engelsk. Kan I høre det? Det bliver en stille og rolig dag i dag, går jeg ud fra. Mit værelse ligner lort, og det vil jeg gerne have styr på. Det vil jeg gerne være den type for nu. Så er min cykel punkteret, som I jo faktisk har set i en vlog, og jeg har ikke været nede med den endnu. Så den skal jeg meget gerne ned med i dag, hvis jeg får tid til det, hvilket jeg skal have. Og vejret er også dejligt, så det er dejligt at være udenfor. Det vil man gerne bede om. Så skal jeg redigere noget video, fordi at jeg er meget bagud, og jeg har stadig vlogs liggende, som er fra Aarhus. Siden sidst vi sås, har jeg også været i Kolding. Til sådan noget surprise-agtigt for nogle mennesker der, sammen med en masse andre, og det var virkelig hyggeligt. Det, der bare ikke var så hyggeligt, var, at det var meningen, vi skulle i byen, og det kom de andre også, men jeg ender med at ligge i mit eget bræk i en sofa og falde i søvn klokken 1. Så jeg kom ikke med. Så det var ikke så super hyggeligt. Men udover det, så var det virkelig en god tur, og jeg mødte mange nye mennesker, som jeg har hørt meget om, sådan gennem tiden-agtigt fra alle de andre, som er fra Kolding. Det er helt vildt så mange fra København, der faktisk er fra Kolding, og alle kender bare hinanden, og jeg er sådan her, hvem er det, hvem er det, hvem er det, hvem er det? Jeg tror lige, jeg vil åbne et vindue. Ej, vejret er luksus. Jeg vil gerne bede om det her i min mund. Jeg fik det i går, og det er så godt. Det er simpelthen bare lækkert. Men det, der skal ske nu, det er, at jeg går ud i køkkenet og laver mig en kop kaffe. Og min fod, den er stadig ikke helt god i nogen positioner. God, god, god. Nogen, der vil have en vin. Jeg har slæbt rundt på den her hele weekenden, og jeg har ikke drukket en dråbe af den, og den har været røvtung. Det vil jeg bare lige sige. Klokken er blevet 10:30 nu cirka, og jeg har bare drukket min kaffe. Jeg har slappet af. Nu sætter jeg mig lige på den her stol, eller hvad man vil kalde det. Jeg sidder stadig på den der potte. Skidesmart. Men jeg skulle få nogle bumser med på vejen. Hver gang jeg har drukket, føler jeg, at jeg vågner op med en ny bums, og det er ikke så rart for mig. Men ja. Der er som sagt gået et stykke tid. Jeg har bare nollet lidt rundt her på en mandag, og jeg har haft brug for bare lige at tage det sløvt og tage det roligt. Nu skal jeg til at gøre mig klar til at tage ned på en macchiato. Det ved jeg, om jeg har sagt. Jeg ved, at Julie hun også har noget skole, hun skal lave, så jeg tror, vi sætter os og hygger. Det hele bliver lidt hyggeligere, når man gør det hele sammen, synes jeg. Det er det, vi har tænkt os at gøre, og jeg skal faktisk snart have nogle øreringe igen. Jeg har virkelig været dårlig til at gå med øreringe her på det sidste. Klokken 6:30 i aften skal jeg til et event. Jeg elsker at gå til events. Det er lidt en fun fact. Jeg synes, det er verdens hyggeligste, og det er hyggeligt at komme ud og snakke lidt med sine kollegaer, eller hvad man nu vil kalde det. Det er det jo på et eller andet punkt. Jeg ved ikke, hvem der kommer, udover at jeg ved, at Lue kommer, og jeg ved, at Emilie kommer. Ellers så er det meget spændende at se, hvem der dukker op til sådan noget. Jeg sagde jo tidligere, at jeg skal ned med min cykel i dag. Det er også planen, at jeg skal det, men ikke lige nu, fordi at Julle er på vej hjem fra skole, og hun har et samarbejde med Green Mobility lige nu. Så hun kommer forbi og henter mig. Hold mund! Jeg har lige fået Tinder i går. Igen. Tinder er sådan en ting, jeg har, så sletter jeg det, så har jeg det, så sletter jeg det. Men jeg har faktisk næsten ikke været på Tinder, mens jeg har boet i København, hvilket også er for dårligt, fordi man burde jo lidt udforske markedet. Men det har jeg simpelthen ikke lige haft tid eller lyst til, og jeg ved ikke engang, om jeg har lyst til det nu, men jeg synes bare, det kunne være meget sjovt, fordi at det synes jeg bare, det kunne. Men det var, hvad jeg gad at gøre for i dag, så... Man kan ikke ligefrem komme og sige, at trøjen passer til den her dag, fordi i dag er det mandag, og det er hverken lørdag eller søndag. Men jeg tager den på alligevel, fordi at den er dejlig, og den er hyggelig, og den er behagelig. Jeg kan godt lide behageligt tøj. Outfit of the day, det viser jeg for sjældent, føler jeg. Så er vi sgu klar til at blive hentet. Så! Jeg håber, at vejret det er til at have den her jakke på, fordi den er ikke særlig varm. Jeg har tænkt mig at tage en lille gave med til Julie, fordi de her parfumer har jeg virkelig, virkelig mange af efterhånden. Det er nogle, man får. Når man er til sidst i event, så er der altid sådan en her med i den goodie bag, man får. Så jeg har mange af dem på lager. Og jeg ved, at hun mangler parfume lige nu, og hun synes, at den her er virkelig god. Så nu får hun den her. Til gengæld skal jeg lige have et sprøjt af den her på. Det er min yndlingsparfume. Den er virkelig god, men den er virkelig også dyr af, hvor kort tid jeg har haft den. Opblader med. Nu går jeg. Nu er jeg lige på vej ned med skraldet midt i det hele. Fordi det skal jo gøres. Der er glat her. Så er jeg blevet hentet af Julle. Hun har simpelthen musik på sin egen telefon, fordi hun ikke kan få det til at virke. Der er sol i dag. Det er dejligt. Den skal ikke vælte. Ej, jeg føler aldrig, man har set os to køre i en bil i min blog. Vi har jo kørt i bil mange gange, bare ikke sammen alene. Nej. Vi er lige ude og se lidt af København, kan jeg ikke se det. Nej, det er hyggeligt. Jeg elsker det. Tænk, at det er normalt for dig at se palads hver dag, det er det altså ikke for alle andre. Nej, det er faktisk sandt, hvad du siger til mig lige nu. Palads er en meget, meget flot biograf i København. Skal jeg lige vise den? Flot. Og flot himmel. Vi har faktisk en lille nyhed her, vi godt vil dele med jer. Der er noget, der hedder Green Mobility. Det er den, vi kører i. Det er sådan en elbil i København. Og I kan få 30 minutter gratis med min rabatkode, simpelthen, ja. Jeg har en gave til dig. Hvad? Hvorfor?
fordi jeg har så mange. Hvor mange har du? Det ved jeg ikke. Jeg har nogle. Og jeg er lykkelig. Det er også fordi, du sagde, du ikke rigtig havde særlig meget mere. Nej, jeg har ikke mere parfume. Jeg vil løbe tør. Sød nat, der hjælper en SU-pige, der er i nød. Ej, tak skat. Det vil jeg se lidt. Tak. Hun er sgu da sød, hva'? Jeg er træt af, at det kan stå. Vi ses, hej. Vi leder lige efter en parkering. Ja, vi kører rundt for at lede efter parkeringsplads. Vi har fundet en p-plads, og det er en rigtig god en. Tæt på en Mercato, jeg kan lide det. Klokken er blevet 12:30. I'm a savage. Classy, bougie, nanny. Sassy, moody, nasty. Hvis folk de står og gror, så må de tænke hjælp. Folk tror endnu mere, vi er mærkelige nu. Fuck, man. Folk tror, vi står og tager billeder af os selv. Ja. Jeg synes faktisk, det er så pænt til dig med sådan en her. Synes du? Ja, det har jeg tænkt altid, når du har. Jeg er glad for, du synes. Jeg vågnede op med lidt ondt au her. Fordi hun har sovet i en kold støde. Ja. Hos en, der hed Michael. Men de hyggede. Det var hos min veninde Melle i Kolding. Nu er vi ankommet til vores yndlingssted i hele verden. En smule var i tvivl. Ja, kan I overhovedet se mig? For jeg kan ikke se mig selv. Nu kan I se mig nemlig. Vi er lidt i vildrede her, og det er fordi, at vi synes, der er lidt koldt. Så nu overvejer vi lidt at gå op til Julie Weyer. Og lave noget mad. Skal vi lave pasta pesto? Ej, jeg kan spise alt. Hvad er der sket, siden du sidst har været med i bloggen? Hun har fået iPhone 13 Pro. Ja, så nu er jeg foran nat. Ja, nu har hun en, der er bedre end mig. Lad være blæs. Ja. Jeg har bestilt. Jeg er bestilt, ikke blæst. Det er jo ikke rart. Der er jo ingen, der vil have det her. Vi har rejst os op for at gå, fordi vi synes, det er for koldt. Så nu går vi i Fakta og køber et eller andet til vores mund, og så går vi op til Julie og laver det. Jeg kan sgu ind i en hæk. Hvad er det første, vi skal, når vi går ind i Fakta? Tag en kurv. Ja, tak. Vi glemmer altid at tage en kurv. Alle dage. Og det er så, vi går også, ja, og vi taber det hele. Ja. Det er larm. Jeg tænkte en pasta pesto. Og lave den fra bunden. Altså fra bunden, det er jo bare at gå pastaen og så putte pestoen i. Ja, men du har jo ret. Men så vil jeg også have det her i. Tacosauce. Ja. Men så vil jeg også have det her i. Ja. Sådan en lille guacca. Fuck, hvor klam lige, hvis vi mixer de tre ting sammen. Hvem er jeg nu? Du har et gæt, og du har 2 sekunder. Okay. Er du klar? Ja. Mig. Det er Julie, når hun danser i byen. Eller alle steder, faktisk. Ja. Det er hendes y-dans, der går ned i knæ op igen. Vi har taget en beslutning om at få risalamande til dessert, når vi har fået vores pasta med pesto. Kan du egentlig godt lide æblemos? Ja. Altså sådan noget her. Jeg synes ikke, det ser så lækkert ud, nej. Men det smager så godt. Jamen, jeg elsker æblekager, så altså. Det er også lækkert. Nej, det er også lækkert. Vil du have en kopse max eller noget? Ej, ja. Så er vi simpelthen hjemvendt. Og nu vil jeg lave et godt gammeldags haul, fordi vi har været i Fakta, og det ved I godt. Og man skal huske at vise, hvad man har købt, nemlig. Vi har købt en feta. Den gode gamle pluk, som er verdens bedste. Verdens bedste. Blød og dejlig i munden. Dessert, en til os hver 8 kroner, det synes jeg er billigt. En pesto, en mozzarella kugle, for det havde jeg virkelig meget lyst til. Så har vi købt en Pepsi Max. Salat mix. Mega lækker pasta. Bacon. Jeg glæder mig til, du skal lave en taste test på den bagefter. Jeg glæder mig til, at Julie hun skal lave, fordi det virker som om hun er professionel til at lave pasta pesto. I am. Skal jeg lave noget egentlig? Nej. Okay. Madmor. Vi kan simpelthen godt lide ost herhjemme. Det er der, vi er. Lækkert. Lækkert. Taste test nu på Julies special pasta pesto. God. Ikke? Så god. Nu er vi så endt her. Og det var aldrig meningen, at vi skulle det, men vi har spist nu, og nu skal vi lige slå mave og have lov til det. Og klokken er blevet 2:30, og det er faktisk bare det. Og vi skal se et eller andet på Viaplay, men vi ved ikke, hvad vi skal se på Viaplay. Vi har ligget og nappet lidt, imens vi har set en serie, som hedder 911, og den er nøjeren. Skidegod. Det er en spændende serie, det var det, jeg ville sige. Nu skal vi have den risalamande, som vi købte til dessert. Så vi skulle hjemme på spottet igen. Jeg skal afsted om en time. Jeg har faktisk helt ærligt ikke fået nået noget af det, jeg skulle lidt af mit værelsesrode stadig. Og det er sådan, det bare er. Sådan en mand, der har haft, hvor at jeg har haft overskud, men jeg har ikke lige givet. Så ved du hvad, vi rykker det bare til dagen efter. Jeg gør det i morgen. Og det er også helt og lidt okay nogle gange. Men jeg har uploadet en ny video i dag. Det er faktisk en god ting, der er sket. Jeg har fundet ud af, hvem der kommer til eventet. Og dem, der kommer, det er en, der hedder Elisabeth, som jeg ikke lige ved, hvem er. Emilie Malou, mig. Signe Krav, Anna Brianne, Lue Leving og Emilie Britting. Hyggeligt. Ej, glæder. Ej, og nu hvor vi er inde på at snakke om YouTube Girls, så er jeg begyndt at se en ny pige på YouTube, der hedder Anna Maria. Og jeg synes, hendes videoer er verdens hyggeligste. Altså sådan, i forgårs, da jeg skulle til Kolding, der sad jeg i bussen. Jeg nailede alle hendes videoer på vej til Kolding. Det tog 3 timer. Men det er fordi, hun er sådan relativt ny. Hun har ikke lagt vildt mange videoer ud endnu, så jeg kunne nå at se dem alle sammen. Og jeg slugte dem. Jeg synes, det var så hyggeligt. Også fordi, jeg leder mest efter vlogs, når jeg sådan skal finde ud af, hvad jeg vil se på YouTube. Og hendes vlogs, de er fandme gode. Hende synes jeg faktisk helt klart, at I skal tjekke ud. Hvis jeg lige linker hende i bio, så kan jeg gå direkte ned og klikke der. Se lige, hvor flot det er. Så hyggeligt. Hej, Signe K. Hej.
Hold da kæft, så er vi tidligt på den. Ja, se hvem der er lige her. Og det var ej. Ja, og det er jo lige på min plads, så det er jo luksus. Hvad er det, du står og siger? Du skal fandme ikke være efter mig. Ej, den er tung, den her. Tak. Det er mødt. Ja, den er lige så rødt. Hvad er det, du gør med bytte? Den er god. Ja. Ej, hvor lækkert. Okay. Ej, spændende. Det her, det er lidt noget, jeg er bange for. Ej, hvor hyggeligt. Og skål. Ej. Får du lidt godt her herovre, Signe? Ej, flot. Det er godt til dig. Skål. Skål. Lækkert. Tak. Det er jo helt vildt. Jeg har lyst til at spise alt. Vi får god mad her, og folk de taler for meget. Ja. Yeah. Nat, hun er smuttet, fordi hun fik sådan en sygt dårlig mave, og der skal vi, og så hun var bare sådan, fuck, jeg har drygt skide. Ellers var det mig. Det er der ikke nogen, der ved. I hvert fald har vi fået en ny ret. Hun er her ikke selv til at præsentere det, så nu har jeg lige overtaget. Hun kommer nu, fuck man. Caught in the act. Wow. Se lige nogle nuser billeder. Jeg skal nå en ny tog hjem til Odense. Ej, nu skal jeg ind til Odense. Nå vel. Ses nok snart. Ja, det gør vi. Der er kommet lækker mad lige her på mit bord foran alle os. Skal du booste? Ja. Det her, det tyder jeg over, når man skal på toilet. Jeg vil bo her. Ej, nej, nej, det er hun da. Ej, hvor er det flot. Er du med hen? Ja, jeg er i chok. Du viser mig meget glatte tidskolen. Ja. I'm a savage. Ej, hvor er det også pænt her. Nej! Og så var man hjemme igen. Klokken er blevet 10:30, jeg er lige kommet hjem, og mine fødder klør. Nu skal jeg lave et lille haul fra min goodie bag, fordi jeg har ikke engang selv sådan ordentligt kigget, hvad der er i. Er du klar? Sara, hun ligger herover og hygger med at kigge. Først har jeg fået tørrede blomster, hvilket jeg elsker, fordi I er søde, dem her. Tak. Så har jeg fået The Marshmallows. Det er noget saltet karamel med belgisk chokolade. Så har jeg fået noget vitamindrik. Ej, jeg har fået 3 energidrikke. AKA vitamindrikke. De ser meget sunde ud på en eller anden måde. Så har jeg simpelthen fået et el-katalog. Sex Pots Girls på forsiden. Ej, hvad er det her? Hvad er det her? Det er noget til tissekone, kasse. Vil du få refreshes? Ej, er det sådan noget i hovedet? Jeg vil lige prøve. Så har jeg fået en hårklip simpelthen. Jeg har så mange af sådan nogle her, jeg er så dårlig til at bruge dem. Så har jeg simpelthen fået mig en mascara, volume mascara fra, hvor helvede er du fra? Fra Gosh. Så har jeg fået et meget sødt kort, hvor der står, kære Natasha, tak fordi du har lyst til at deltage i vores lille event. Ting og sager står der. Sødt, de var virkelig søde, dem bag Unlimited. Så har jeg fået et smykke her fra Lemon Lua. Og det er spændende at se, hvad det er for, fordi at folk fik vist nogle forskellige derinde. Ej, jeg har fået en aircuff. Den passer da meget godt til dig. Ja, den er da lige mig. Vil du prøve at have den i? Ej, det bliver du da næsten hund til. Ja, jeg vil sætte den i. Okay. Jeg vil sætte den i. Ej, det passer jo vildt godt. Hold da op, Tiki. Den passer jo vildt godt til de andre. Ja, ej, det er godt. Den sidste ting, jeg har fået, det er hovedingrediensen i det her hole. Og det er en bag fra Unlimited. Og det er faktisk en, man fik lov til selv at vælge dem. Så valgte jeg den her. Jeg synes, den er rigtig sød og flot og grøn og mus-agtig. Du har da længe grøn tasker. Tiki elsker tasker. Der ligger en 1000 kroner sæd nede i. Jo, tænk hvis jeg gjorde. Det synes jeg faktisk var en virkelig god goodie bag. Jeg elsker at få de her goodie bags, for der er altid nogle gode ting i. Og jeg håber også, at I kunne lide at se, hvad der var i, fordi det synes jeg selv er rigtig hyggeligt, når andre de viser i deres vlogs. Jeg kan da godt vise nogle nye ting. Har du købt nye ting? Dem har jeg købt for min surt tjente penge. Ej, hvor er de flotte. Jeg er meget glad for dem. Den her jakke, hvor så har den sådan en lille nice bælte, sådan en elastik der. Og så er det en blæseagtig, hvor den er tyk. Ja, en vinter. Så troede jeg faktisk, det her var sådan lidt oversize. Jeg købte min for at skulle oversize, men det er simpelthen en crop top. Ej, men det er da flot. Ja, ellers. Jeg tænker sådan lidt at have den herover, når man har en blæser på. Det kan jeg godt lide. En sort, lang coat. Fuck, hvor nice. Man sidder godt på dit gulv. Synes du? Ja. Men nu klokken er så blevet mange, og jeg er træt allerede. Nu slutter vi af for i dag. Tak fordi I så med. Hvis I er nået hertil, så skal I gå ned og skrive. Ny uge, nyt liv. Ja, gå ned og skrive ny uge, nyt liv. Vi ses. Kan I have det? Super dejligt. Hej hej. Yalla bye.